Jeg er taget ud til min gode veninde og kunstnerkollega, Kirsten Sopp, som bor på Salling, for at høre lidt om hendes fortælling omkring hendes udvikling inden for maleriet. Og Kirsten er professionel kunstner i dag. Hun lever af at male og afsætte billeder til gallerier. Så vi skal i dag høre hele hendes historie, og det bliver rigtig spændende. Kan du sige sådan lige lidt kort om dig selv? Det kan jeg godt. Jeg er i dag 64 år og lever jo som sagt af at male. Jeg har arbejdet i rigtig mange år ude i verden, kan man sige. Eller jeg har i hvert fald været forstander i mange år for udviklingshemmede, og jeg har været mentor for en masse unge mennesker, som havde det lidt svært. Og nu her for 3 år siden, så holdt jeg på arbejdsmarkedet og blev selvstændig herhjemme på gården. Ja, ja. Men du har malet i mange år, ikke? Jeg har malet i mange år. 15-17 år har jeg malet. Ja. Ja. Og det startede jo, da jeg blev skilt fra min første mand. Efter 26 år, der havde jeg sådan brug for, at der skulle ske noget i mit liv. Det var rigtig, det var en svær skilsmisse for mig. Men det gjorde jo, at der åbnede sig en anden flaske, der ikke havde været åbnet før, som jeg kalder det. Altså, der var noget herinde i mig, der havde brug for at blive udtrykt. Og der kom jeg så til at male, og det var, altså, det var en gave for mig at komme til at male. Og så sker der jo det, at jeg efter 4 år, hvor jeg sådan har bare små malet noget sådan, så møder jeg en mand heroppe på egnen, heroppe i Spøtrup, som hedder Harald Eivind. Og Harald Eivind, han malede. Og det gjorde jo, at vi kom til at male rigtig meget sammen. Blandt andet ude ved Christina Kelsmark, som var en kæmpe fornøjelse. Vi var med i det, der hedder Tirsdagshejerne. Men Harald Eivind og jeg, vi havde vældig mange gode stunder sammen, når vi malede. Og på et tidspunkt, så han lærte mig også nogle teknikker og sådan lidt. Men han sagde også en dag, at nu skulle vi på tur, og jeg tænkte, i alverden, hvad skal vi nu? Og så sagde han, at vi skulle ned til Midtjyllands Kunstcenter. Og vi havde været i Midtjyllands Kunstcenter nogle gange, men jeg kunne jo godt mærke, at da vi nærmede os sådan, at han havde en særlig plan den dag. Og så fortæller han jo, at han ville ind og snakke med Ole Holger, som er galleriejer, og han havde en plan om, at vi skulle male der ned til. Og jeg sidder jo i bilen og siger, Harald Eivind, det kan vi da ikke. Det kan vi da ikke. Det er vi da slet ikke dygtige nok. Og jeg var lige ved at krumme både det ene og det andet sammen. Fordi jeg havde jo ikke været nok til at synes, at det var vi gode nok til. Og det gør så det, at vi kommer ind, og Harald Eivind, han går ind til Ole Holger og præsenterer os og viser os lille folder, vi havde fået lavet om, hvad det var, vi gik og lavede. Og vi havde også en hjemmeside, han kunne gå ind og kigge på. Og Ole, han bliver meget optaget sådan, og synes, det ser da spændende ud, og han ville gerne op og besøge os. Og jeg var lige ved at dåne, for jeg tænkte, hold da op, han vil godt komme op og besøge os. Og det gør han så 14 dage efter. Og så holder vi. Ja. Fordi så skal vi lige have hele historien samlet op, og vi skal se nogle af dine billeder, og så kan vi høre, hvordan gik det egentlig med Holger bagefter. Lad os prøve at gå over og se noget af det første, du har lavet. Du har simpelthen været i gemmerne og finde alle dine ældste billeder frem. Allerældste. Vil du prøve at sætte et par ord på noget af det allerældste? Det var lige det her, da jeg var blevet skilt fra. Og jeg havde det bare ikke så godt. Men der var så meget mulder og så meget tummel. Og så var der alligevel sådan 2 personer, der fyldte lidt. Så det var min start på alting. Men det var en fed følelse, kan jeg helt så sige. Der kom også en anden lille billede frem på det tidspunkt, og det var lige så forfærdeligt. Men det var det. Det var starten. Det var starten. Ja. Og så udvikler det sig jo sådan, at der kommer lidt andre billeder på, hvor jeg sådan er inspireret af andre. Ja, nu begynder du at lære lidt teknik, kan man sige. Jeg lærer sådan lidt forskelligt, som jeg synes var rigtig sjovt også. Ja. Men altså, det er jo, der er jo altid en start. Og så fortsætter det jo med det serie, der hedder Kærlighedens Tørresnor. Og det var blandt andet der, hvor jeg også kommer ned til Ole Holger, hvor han kommer op og kigger. Der var det Kærlighedens Tørresnor. Kan du sige lidt, hvad er dine tanker bag det her? Det er, at i kærlighed, der er der simpelthen så meget funurligheder, og så meget ting, der kører rundt og... Og jeg havde bare sådan en følelse af, at alt det her boble her, det kører jo rundt, og der er sådan linjer og energier fra det ene til det andet.
Og noget af det er fantastisk, og noget andet, det er sådan lidt udfordrende for at finde ud af, hvordan er det lige, jeg skal styre mig ind i det her. Du maler helt abstrakt. Hvorfor gør du det? Jeg kan godt lide at være abstrakt. Jeg kan godt lide at være fri på den måde, at ja, det flyder det, der kommer. For mig er der meget energi i malingen. Altså, jeg får min energi afleveret herinde fra hjertet ud igennem armen og så ud på lærredet. Og jeg har altid været glad for farver. Altså, farver, det har betydet meget for mig. Så de her kærlighedstørresnor, billederne, malerierne, de kom ud i mange forskellige farver, men sådan meget kraftfulde farver. Mm. Og hvilke teknik maler du? Her, der havde jeg brugt, der havde jeg jo sat nogle forskellige stykker stof og papir under her. Der er sådan lidt forskelligt under. Og det er malet med spartel? Det her, det er begge dele. Ja? Begge dele. Jeg bruger meget spartel i dag, men førhen dem brugte jeg både spartel og pensel. Så det er forskelligt. Men det er jo vigtigt, at der er nogle gode bunde at arbejde på. Så der skal et godt lag på alle malerier, vil jeg sige. Mm. Og så har jeg så taget oliekridt og tegnet de her... Ja, det er simpelthen oliepasteller, oliepasteller, som du tegnede henover. Og så kan jeg se, den er lakeret, sådan en rigtig højglans lakeret til sidst. Ja, det er jo så for også at få sådan et kraftfuldt udtryk. Ja. Glansfuldt. Så det var de billeder, du startede med, og... Ja, hvad skete der så den dag nede ved Ole Holger? Ja, men nede ved Ole Holger, så kiggede han jo på hjemmesiden, og der var der blandt andet nogle af de her kærlighedens tørresnore, og Harald Eivind havde jo mange af hans landskabsmalerier med også. Så han vil komme herop, og han kommer herop, og så går han rundt og kigger i vores galleri, og så siger han, ja, og hvad så, hvis jeg kun tager den ene af jer? Tænkte jeg. Så, det var, så havde jeg nok læst teksten, at det var Harald Eivinds, at de ville gå efter. Men så siger han, ja, Harald Eivind, ham kan jeg godt bruge. Og hvis du skal vise, Kirsten, at du kan male 60 malerier i sådan en pæn størrelse, altså 1,20, 80 gange 90, og hvad har vi? Og dem skal du lave 60 af, og dem vil jeg så se, at du kan holde stilen. Det er meget vigtigt, når man skal udstille i et galleri, at man kan kende kunstneren på sin stil. Så hold op, tænkte jeg, så jeg skulle i gang. Men det var jo også udfordrende, for jeg ville jo også gerne, altså jeg ville jo gerne være sammen, også med Harald Eivind. Hvis han skulle ind, så skulle jeg jo også ind. Så jeg øvede mig rigtig meget, og så fik jeg malet de her 60 malerier. Og så kom han herop så de her måneder efter, og så gik han rundt, og så sagde han, jeg bøjer mig i støvet, du er optaget. og det er jo sådan, det er. Altså, det var sådan, det var. At komme ind på et galleri er jo et, det er jo en handelsvare, ikke? Ja. Ja. Det var, men det var jo en gave for mig. Ja. Og så var det jo de her kærlighedstørresnore, og de solgte, men de solgte jo ikke fuldstændig eminent mange. Og jeg kunne da godt se, at Harald var altid den, der solgte flest. Han lavede landskabsmalerier. Mm. Men det måtte jeg ikke lave, fordi at, der, altså for mange kunstnere den samme, det skulle han jo heller ikke have i galleriet. Vi skulle være forskellige. Ja. Så der skal være forskellige varer på hylderne. Ja, lige præcis. Ja. Men nu er Harald jo død, desværre, for 4,5 år siden. Så nu kan jeg jo male, hvad jeg igen har lyst til. Og de her kærlighedstørresnore blev også skiftet ud med det, jeg kaldte glædesbørn. Og dem skal I også se nogle stykker af. Blev du ikke træt af at male kærlighedsnore? Jo, fordi de var for ens. Ja. De blev simpelthen for ens. Ja. Jeg kunne ikke holde gnisten til det. Og derfor så blev jeg nødt til at gøre noget andet. Og så lavede jeg de her kærlighedsbørn. De begyndte at optræde. Og det er dem, de er på mine billeder endnu. Kærlighedsbørn, de kommer ind i mere natur, end de har været. Okay, lad os gå rundt og kigge. Ja. I har jo et helt fantastisk galleri i dag. Prøv at fortælle lidt om, hvordan er I kommet hertil? Jamen det er jo, fordi vi købte den her lille gård, som vi så lavede galleri i. Og vi startede her, hvor der var båse. Og her der har dyrene jo stået førhen. Og vi har heller ikke fået det jo ret meget ved det. Men jeg startede i den her lille bås med at stå og male. Og Harlejvind stod i den her bås. Og det, der var vores udfordring, det var sådan set, at det var svært at nå helt op med stafelierne. Og laderne blev større og større, og de kunne ikke presses ind i de her små båse. Det var faktisk lidt svært. Så vi fik så mega meget lyst til at udvide gården lidt. Så vi fik sat noget, et lille udehus på, som jeg maler rigtig meget i dag. Mm. Må vi se, hvor du maler i dag? Ja, det må vi.
Det er altså hyggeligt herude, var? Med de skæve gulve og piksten og det hele. Og der er altså også lidt koldt, så vi må hellere lukke ud. Selve galleriet her, det var jo en ret faldefærdig afdeling af gården, da vi kom hertil. Så vi havde nogle håndværkere til at hjælpe os med at få hævet. Loftet var jo skredet et halvt meter fra den ene ende til den anden. Men der fik vi lavet det her rum, og det er simpelthen det aller bedste rum at være i og hænge billeder op i. Vi elskede det der at kunne hænge billeder op, og det gør jeg jo stadigvæk. Og kunne gå og kigge på dem og snakke med dem. Jeg har det med at snakke lidt med mine billeder. Og jeg ser at de der glædens børn, de snakker til mig. Så nogle gange de skal skifte form eller retning eller farve. Det sker så. Men ellers så var det jo, vi fandt ud af, at vi skulle have lidt mere plads. Og så rykker vi herud. Her er vind derude, hva'? Koldt i dag. Så derfor rykker jeg jo ind, og det er så koldt, som det er i dag. Men her er det ganske dejligt også at stå og male. Og når lyset, solen kommer på, så bliver det meget varmt. Men ikke lige her i januar, februar måned, der er det altså koldt herude. Så sætter jeg blæser på, hvis jeg skal arbejde her. Men jeg har rykket ind i galleriet for at male her i de her dage. Men her foregår der vældig mange billeder. Rigtig mange billeder. Dit nye tema, glædens børn. Hvordan er det overhovedet kommet til dig? Jamen det er jo kommet sådan indenfra, fordi jeg har sådan et stort ønske om, jeg tror faktisk, jeg er sat til verden for at sprede lidt glæde. Og det tror jeg er en af mine hovedopgaver, og det tror jeg, jeg kan gøre med farver og maling på lærredet, så der er andre mennesker, der også kan se det og blive glade måske af det. Jeg tror, de bliver glade, det håber jeg. Og det er også derfor, de hedder glædens børn. Det er jo fordi, jeg møder jo og har mødt rigtig mange mennesker i mit liv. Og de, når jeg synes, det er spændende at møde mennesker, og jeg synes, det er dejligt at have nogle snakke med hinanden. Og det er jo energi, og det sætter nogle tanker i gang, og det flytter lidt hist og pist. Og det er det, der inspirerer mig. Og så er jeg også meget sådan spirituelt interesseret, så jeg synes jo også mange gange, jeg får noget sådan oppefra, der fortæller mig, om det er intuitionen eller hvad det er. Nogle gange bilder jeg mig endda ind, at det kan være Harald Eiving, min afdøde mand, der har et ord til mig. Men det er dejligt, om det er rigtigt eller ej. For mig er det rigtigt. Ja, prøv at fortælle mig lidt, hvad er teknikken bag sådan et billede som det her? Altså teknikken bag det her, det er jo, at jeg er blevet så glad for spartlen. Jeg bruger spartlen i stort set alt, hvad jeg laver. Og her der er det simpelthen spartlet op, men der er jo mange lag i den. For mig er der altid mange lag. Jeg starter altid med at lægge en bund, og bunden kan være sort eller rød eller gul. Men den kan også være rester fra sidste maleri, som jeg så har tørret af inderst. For det er sådan set ligegyldigt. Det er jo bare for at give det en bund. Men bunden har en betydning for det lys, der kommer igennem til det næste lag. Jeg er slet ikke i tvivl om, at jeg vil ikke kunne nøjes med at male på ét lag. For så vil det ikke blive kraftfuldt nok for mig. Eller der vil ikke give det liv, som det giver ved, at der er flere lag. Og der er også det, at det må også godt, for mig må det gerne sådan splatte sig lidt sammen. Og det gør det jo, når jeg spartler. Selve motivet, hvor blev du inspireret? Ved jeg jo, du har selv vandret rundt i nogle af de her miljøer. Jeg har gået pilgrimsture, og det har været rigtig godt. Men det her, det kom sådan. Det lyder helt skørt. Men det var faktisk den dag, at prins Henrik han døde. Og der står jeg og maler det her, og det bliver så ikke engang, men det hedder søndag i kirketid. Og jeg har det sådan, at de her, de er ikke ked af det, men de bukker hovederne lidt. Og det gør de, fordi de også mærker deres hjerte. Og jeg kom bare sådan til at tænke på også Harald Eivings begravelse. Så det er faktisk et billede, der betyder rigtig meget for mig. Men glædens børn er også på det billede. Og her er der sådan en gammel ridder, synes jeg, nede fra Spøtrupborg. Og vi bor jo ikke langt fra Spøtrupborg. Så der kom også sådan en... Ja, der kom noget urgammelt. Ikke så gammelt er det jo heller ikke. Men, men der er børn, og der er glæde. Selvom at man kan jo godt sige, at de her de står med lidt bøjet hoved, men det er sådan set, fordi så de lytter lettere. Hvis man bøjer hovedet lidt, så lytter man måske endnu mere til hjertet. Her det har jeg også et lidt ældre billede fra den kalder jeg rejsekufferten. Og rejsekufferten, det er jo, det,
jeg tror jo på det her, jeg tror på, at vi har flere liv. Der er liv på den anden side, det er jeg helt overbevist om. Og der vil jeg da godt have sådan en tilpas god kuffert at have med. Og den er kommet til at stå her. Og samtidig med, så er de her glædens børn jo omkring. Det er de her, det er de også på den anden side. Og der er trapper op, og jeg, det, du går sådan set op, og man kan sige, at det her det er jo enormt naivt. Fordi de her mennesker, de er jo meget større end de der små huse. Men ja, ja, glædens børn fylder jo meget, så de må godt fylde meget. Hvorfor har de hatte på? Ja, de har hatte på, og det har de, fordi at jeg jo er den overbevisning, at vi alle sammen er passet på. Der er nogen, der passer på os, noget større, der passer på os. Så vi kommer aldrig ud fra noget, vi ikke kan håndtere. Altså, det er der sat en sådan... Det kan godt virke voldsomt en gang imellem, at livet banker på. Men der er noget, der passer på os. Og hvordan skal jeg fortælle, at glædens børn og alle os... Altså glædens børn, det er jo ikke børn, det er jo også alle sammen voksne. Men det er den der glæde energi. Og hvis man er passet på, det kan jeg det synes jeg selv, jeg kan sådan fortælle med en hat. Altså, det lille barn pakker vi ind med en lille hat på, lige så snart det er født, for at beskytte det. Og det er den måde, jeg så synes, jeg skal vise, at alle de her glædens børn, og vi alle sammen i denne verden, faktisk er beskyttet fra noget større. Nu er vi kommet over i den afdeling af galleriet, hvor de nyeste billeder hænger. Ja. Vil du prøve at sætte et ord på, hvordan har du udviklet din malestil? Jamen her, det er jo igen sparklen, der er i spil, men jeg synes, jeg er sådan fri på en anden måde. Jeg føler sådan, at det varierer lidt. Nogle gange er jeg mere fri eller mere slap i sparklen, når den kommer, som den nu kommer. Her der er jeg faktisk tilbage. Jeg har et lille hus nede i det sydfranske land, og der er jeg jo tit inspireret af de billeder, jeg får dernede. Det ligner jo ikke det her præcist, for jeg er jo abstrakt kunstner. Men det er alligevel områder i Frankrig, jeg tænker, når jeg har stået her og malet. Der er jo også forskel på den måde, at dagene er jo forskellige, og vi har forskellige sådan, altså temperaturen er forskellige, også i mit indre liv. Men der er også dage, hvor der ikke opstår glædens børn helt af sig selv. Det gør der jo for eksempel her. Der kommer de helt af sig selv, trædende ud. Her, der synes jeg, der skulle lidt glædens børn på. Så kommer de lidt på, hvor jeg sådan mere tvinger dem ind et sted. Ja. Der kan der godt være forskel. Ja, vi er ikke lige glade hver dag. Ej, vi er ikke lige glade hver dag. Selvom grundsubstansen er glæde. Men selvfølgelig er det ikke lalleglade hver dag. Du siger, du er ekspressiv maler. Hvad vil det sige at være ekspressiv maler? Ja, altså for mig betyder det at være sådan vild og fri og ikke tænke en dyt. Der er nogen, Harald Eivind for eksempel, som jeg har levet med i mange år, han vidste altid præcis, hvad han gik i gang med, når han gik i gang med at male. Han vidste, det var lige det her. Det er ikke sådan, jeg arbejder. Jeg arbejder sådan, hvor det flyder lidt, og jeg starter med at tænke ingenting. Enten jeg beder ofte om en lille bøn om, at de lige vil være med, sådan, og der kan komme det ud af mine arme, der er brug for at komme ud i dag. Og så kommer der det ud med sparken. Jeg er faktisk også begyndt at male rigtig meget af mine hænder. Bare med mine hænder. Ikke de første lag, for det er for hårdt, men for hænderne. Men for mig er det at være eksplosiv og lade det eksplodere. Sådan, uden at tænke før til sidst. Må vi prøve at høre lidt om, hvordan du rent praktisk maler et billede? Altså, hvad for nogle teknikker bruger du, og hvordan gør du? I kan se her for eksempel, der har jeg jo en hel del lærreder stående. Og det er jo lærreder, jeg bare tør af på. Hvis jeg har noget maling i overskud, når jeg er færdig med et maleri, eller ikke skal bruge mere af den farve, så tør jeg bare af her. Så. Og din palet, det er også altid et lærred? Ja. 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 Det er jo smart. Prøv at se, den ligger jo her og maler sig selv samtidig. Men lige præcis det her, det er nok blevet for tungt til det nogensinde kan blive. Men ellers, så er det jo rigtig fint at bruge det næste. Ja. Men I kan også se, jeg har faktisk lavet en mørk bund. Altså mange gange kan jeg godt lide at lave en mørk bund. Ah, okay, så du simpelthen starter med at gøre bunden helt mørk. Ja. Og så maler du ovenpå det, så du maler fra mørke mod lys. Men jeg kunne have gjort omvendt. Det kommer lidt an på. Hvis jeg skal have, jeg oplever, at hvis jeg skal have lys til sidst, så er det godt at have en mørk bund. Ja. Og hvis jeg skal have mørke, så gør det ikke noget, der er lys under.
Ja, okay. Altså, så du den, arbejder den der maksimale kontrast. Det kan jeg godt tænke, ja, i hvert fald, ikke? Og så er det ikke sikkert. Men altså, de står jo bare her og venter, og så andre gange, så kan det bare være, altså, det her, det er ikke vel så meget mørkt. Så der er en høj grad tilfældighed i, hvad du får på læreren til at starte med. Jeg tænker jo ikke. Altså, det er jo sådan set frirummet, hvor jeg er fri for tanker. Ja. Og det er også derfor, tiden kan smutte fra mig. Altså, ja. Hvis jeg først går i gang, så er der lige pludselig gået flere timer, og jeg tænker, hvor blev de af? Ja. Men de forsvandt lige ud i maling eller sådan. Hvornår begynder du så at beslutte dig for sådan noget som farver og lys og sådan noget? Det gør jeg først, når jeg står her. Altså, og jeg kan godt lide at starte, har jeg lagt mærke til, hvis jeg vil have himmel her, så maler jeg jo sådan set himlen. Så begynder jeg at male himmel med den her for eksempel. Hvis jeg skulle male på den her, så vil jeg starte med at lave himmel her. Så det er noget af det første, du lægger din horisont ind her? Jeg kan godt lide at lave horisonten. Ja, her, ja, og så himlen. Det gjorde jeg ikke førhen, men det er jeg begyndt på. Ja, så ved du lidt, hvad der får af. Men du har jo så også lidt dybde i dit billede, selvom du ikke bruger det 100%. Så kan man jo godt se, at der er en horisontlinje, ikke? Ja. Og nogle store figurer foran. Ja. Ja. Og så klør du på med spartel og pensler og fingre. Jeg kan så godt lide at bruge spartel, og så kan jeg godt lide også sådan. Vi kan se, blandt andet herovre, der har du et billede, hvor du ikke er kommet så langt med den endnu. Ja, ja, ja. Der er der ikke kommet mennesker på endnu. Nej, nej. Men der er masser af energi, hva'? Så optræder menneskerne. Altså, ligesom af sig selv, de kommer. Altså, for mig kan jeg godt se, at der står en her, for eksempel. Altså, så den der forestiller du allerede nu? Allerede se, at der står en, der holder frem her. Men det er jo ikke, der er det masser, hvis I ikke lige, det kan jeg ikke se. Altså, det er ligesom om, at de kalder. Sådan oplever det lidt, og de siger nu her. Og nogle gange, så kan det godt være, at der kommer for mange på, og så må jeg jo slet ikke. Så må der jo gå et par stykker ud igen. Ja. Men du kan mærke på bunden, hvornår den er klar. Altså, ja, du er over i mange lag, ikke også? Jo, jeg er i mange lag. Jeg kan godt lide i mange lag. Ja. Jeg kan rigtig godt lide. Så hvornår siger du til selv, nu er det her billede klar til at komme mennesker på? Det er, når jeg tror, den er ved at være færdig. Ja. Altså, det er jo en følelsesag. Det er hele tiden følelser, ja, det handler om. Og så kan det godt være, at jeg går ind om aftenen og tænker, at den bliver da meget god. Og så kan jeg der, inden morgenen den vækker helt op, så ligesom om jeg har kontakt til billedet, der siger, at du skal lige ud. Det der blå, det skal ikke være der, det der. Så går jeg ud og kigger på det, og så synes jeg, det skal gøres om. Så er meget koncentreret i virkeligheden, altså i den der samtale med billedet, ikke? Ja, men det er først, når jeg er kommet langt. Jeg kan ikke have samtale med det, før det. Det er ligesom at komme et stykke ind i vejen. Hvis du skal prøve at analysere, hvad er det, du samtaler? Altså, hvad er det, du ser i billederne? Er det lyset eller farven, eller hvad er det, du ind og registrerer? Altså, jeg registrerer, altså, lyset er for meget, eller farverne. Jeg elsker farver, og de skal sådan, der må godt være noget knald på, det kan også blive for kedeligt. Altså, men det har jeg jo fundet ud af, hvis man skal sælge, så skal jeg jo helst være bred. Altså sådan tænker jeg jo også nogle gange, at det er min erfaring med de år, jeg har været i Midtjylland. Det er ikke sådan, at det bare er alt det der farvestrående plang og kraftfuldhed. Det kan godt være, at det er det blideste, der sælges. Så jeg er jo begyndt også sådan at eksperimentere lidt med at lave forskellige slags. Nogle, der er lidt mere dæmpet. Nu gik der så lige forretning i det, kan jeg høre. Det gør jeg også, og det sker jo også, at ikke når jeg arbejder som sådan, så står jeg ikke og tænker forretning. Men alligevel, ved de senere lag, der kommer på, så er der, om jeg skal stoppe nu og køre den her, eller skal jeg have noget mere knald på. Hvordan kan man ellers mærke i dit arbejde, at du også er professionel, altså tilknyttet galleri og har nogle ordre og nogle krav? At jeg skal male hver dag. Det er svært, hvis der har været for lang en pause. Så er det ligesom, om man skal op på en hest igen og starte forfra sådan. Med at komme ind. Det er rigtig, rigtig dejligt at male bare lidt hver dag. Og jeg vil gerne male en 3-4 timer hver dag, hvis det er muligt. Og der er perioder, hvor det ikke er muligt. Men det er godt for mig at male en 3-4 timer hver dag. Det gør godt. Når du skal lave billeder til et galleri, er der så frit valg på alle hylder på, hvad du kan lave, og størrelser og farver og sådan nogle ting? Ja, det er der jo ikke. Altså, det er der jo ikke. Herhjemme kan jeg jo male, hvad jeg vil. Men hvis jeg skal aflevere ned til galleriet, så skal det ligesom passe ind i den form, så man kan genkende
forsomme på hendes billeder. Der skal, de her glædens børn skal jo på en eller anden måde være der. Og sådan var det jo også med kærlighedens tørresnor. Jeg kunne ikke bare, så var det jo kærlighedens tørresnor, fordi jeg har lige lavet natur. Nu er mine glædens børn røget meget mere ind i natur, og der er meget fransk natur, fordi jeg er meget i Frankrig. Altså det er de farver og den glød, der er i, helt nede ved den spanske grænse. Jeg kan godt lide det. Energi og det. Så det ryger jo ind og tager del. Så du kan godt forene, at der kommer nogle krav fra galleriet, der siger, at vi skal bruge 10 i 9030, ja. med at du stadigvæk kan være spontan og abstrakt. Og samtidig skal vi være genkendelige. Og være genkendelige, for du bliver bundet på en måde, ikke? Jo, jeg er bundet på en måde, er jeg jo bundet. Jeg kan jo ikke bare lave fuldstændig, selvom jeg har lyst. Og når jeg har den lyst, så bliver jeg nødt til at gøre det også. Men hvis jeg skal leve af det, så skal jeg ikke gøre det for tit, for så er det den her kasse, jeg har puttet ind i. Ja, så får du lov at lave 60 nye billeder for at bevise, at du kan det næste også, jo. Ja, ja. Så ja, altså det kan jeg godt leve med. Altså, og glædens børn, jeg bliver jo selv glad af, at de er der, eller sådan, ikke? Så det er fint nok, at de også træder ind. Men du er låst fast, og det er jo også sådan, når, nu som der er coronatid, altså det er jo ikke sådan, at man bare, nu er galleriet ligesom lukket ned. Ja. Så er du ikke selv. Altså, der er mange ting, man skal tænke på, når man er selv. Ja, for det er mit næste spørgsmål. Det er nemlig, kan du anbefale folk at blive professionelle kunstnere? Jeg synes, at de skal da tænke over, at hvis det er det, de brænder for. Jeg tror jo på, at vi alle sammen har en mission her i livet. Og der er noget, der kalder, når det kalder. Så hvis man gerne vil male og vil gerne leve af det, så skal man prøve det. Men det er godt at have et bidjob på siden, det har jeg ikke nu. Så godt at have et bidjob. Altså, jeg havde ikke lige forudset corona og alt muligt nedlukning og alting. Så betyder det jo, at der er knap så meget salg, eller slet ingen salg. Og så gør det ondt, fordi så kan jeg jo ikke, hvad er så, jeg skal leve af. Mm-hmm. Så det skal man også lige have med. Så der er ingen fagforening, når man er på galleri? Der er ingen fagforening her. Nej. Der bliver bare lukket fra dag. Ja, det er rigtigt. Ja. Sådan der. Hvis du skulle vælge om i dag, ville jeg nøjagtigt det her. Så vil du stadigvæk eller leve af rugbrød og så. Ja, jeg vil nok leve af rugbrød, hvis det er det. Ja. Det at have den frihed, altså det har betydet rigtig meget for mig. Jeg er også voksen. Jeg har levet. Jeg har også været i arbejdslivet med masser af tryk på og stress, og jeg har alt det hele. Det her, det er godt for mig. Det er det. Og tænk at få lov til at stå herude i det her. Altså og naturen her omkring, altså det er da en gave. Ja, det er virkelig. Men man skal da overveje, om det er det. I mange år havde jeg jo også job ude, og så malede jeg også til galleriet. Altså, jeg var på teknisk skole i Skive, ikke? Og det var en fin kombination en periode. Nu til folk, der måske overvejer den her branche. Kan man leve af at male? Jeg kan godt leve af at male. I dag kan jeg godt leve af at male. Men ikke lige i dag, fordi corona. Corona er en skidt ting, ja. Men ellers kan jeg godt leve af at male. Det er en gave. Det er en stor omsætning, der skal til. Der er mange billeder, der skal til. Der er mange billeder, der skal til. Rigtig mange billeder. Og det skal man jo huske. Det er mange malerier. Og du får jo heller ikke salgsprisen for billederne. Overhovedet ikke. Jeg får en del. Lille bitte del, ja. Så det skal man også være klar over. Der er mange ting, man skal overveje. Ja. Men, hvad er fordelen ved at være i et galleri, frem for selv at sælge sine billeder? Altså, jeg føler, jeg er med i sådan et åndeligt fællesskab, som jeg kalder det. Altså, det er pragtfuldt at komme derned til oktober og til påske, og når der er de der, hvor vi mødes og samles, og også det, at vi kan mødes sådan lidt på kryds og på tværs, og give hinanden lidt sparring og lidt oprejsning, og lidt lytten, nogle ører, der lytter og sådan. Det er dejligt at være i et fællesskab, og det er det, jeg føler, vi godt. Det kan jeg godt have følelsen af nede i Midtjylland. At vi er mange, men der er sådan en eller anden fælles ånd. Ånd, I kender. Ja. Og så er der jo nogle ting, du slipper for. Ja, kan man sige. Og det er pragtfuldt. Ja. Altså, jeg skal ikke tænke på at stå og sælge, fordi det kan faktisk også være en svær opgave. Det har jeg nogle gange synes, når folk kom herud og købte billeder. Og nogle gange synes jeg, det kan være svært at sætte den pris. Hvad skal den koste? Og brr, brr, brr. Og jeg står der og kommenterer ind imellem. Men der er det meget lettere, når det er galleriejeren Ole, der sætter prisen per kvadratmeter, og det ved han. Og så køber folk det jo alligevel, det er ikke det. Men står de herude af det mig selv, hold op, og jeg synes, det er svært. Ja. Det vil jeg gerne være foruden. Og markedsføring og alt reklame ud af huset og rammer på. Og det er virkelig godt. Ja. Jeg skal bare koncentrere mig om det. Jeg skal bare lege. Ja.
jeg kan lege. Så hvis man er den type, der gerne vil male og ikke koncentrere sig om at markedsføre og lave Instagram og lave Facebook, så kan det være en god idé at være tilknyttet et galleri. Fuldstændig. Men som du siger, det er mange timer i ugen, hvis man skal, også skal leve af det. Ja, ja. Og så er det jo modebestemt, og det coronabestemt. Og alt muligt bestemt. Ja, og så er der farver og alt muligt. Altså, det har også, det er ligesom en tid, har jeg tænkt, så skal man flytte sig. Ja. Altså, hvad er vi lige inde i nu? Altså, hvad er det for møbler? Hvad er det for store huse, unge mennesker flytter ind i? Og skal det være store billeder, lette farver? Skal det være sådan lidt mere punkfarver, fordi det hele er hvidt, eller grønt, eller blåt, eller... Der er jo mange ting, altså hvis jeg tænker salg, men mange gange så starter jeg bare og beder om at få hjælp deroppe fra eller udefra, og så lander det, og lige nu, så er det gået godt. Sidste gang vi var herude, der lagde jeg mærke til, at der her på væggen hænger en kiste, og nu er jeg jo blandet ind i kisteprojektet også, så det er jo ikke alt, der ryger til galleri i dag. Hvad i alverden var det her for et projekt? Ja. Det kan jeg godt sige, det er nemlig rigtigt, det er ikke alt, der ryger ind, fordi selvfølgelig skal der være plads til at lave alt muligt andet også. Og det her kisteprojekt, det startede jo i forbindelse med, at Harleivin døde der for 5 år siden, og jeg tænkte, han havde skrevet en bog, Kunsten at leve livet, da han vidste, at han skulle dø. Og jeg ville også gerne gøre sådan, at det blev let for mine børn, og den bog, den gjorde det, vi havde mange snakke, og det blev rigtig, rigtig naturligt og let for mig at afslutte. Og sådan ville jeg også gerne have, at det skulle være for mine børn. Derfor så ville jeg også gerne gøre noget, og det blev så til at male min egen kiste, som jo er den her. Den skal jeg rejse i, når jeg engang skal rejse. Og der havde jeg jo sådan, at der er lavet hylder. Skal lige om at kigge, hva'? Der er simpelthen lavet hylder i, ja. Hylder i den her, sådan at der ligger blandt andet den her, det er kunsten at leve livet, som har jeg jo skrev, og kvindekunst og kræftkalender, det var for nogle år siden, vi også lavede en kalender, malerpigerne for at tjene lidt penge til kræftindsamlingen. Og urnen står her. Det er ting, som betyder noget for mig. Min sidste vilje og Harleivins gamle kasket. Det, ja. Så du det samler ting ind, som du skal bruge? Det er en del af mig. Og så, ja. Og den der skøre idé med at lave sin egen kiste, den har jo taget fuldstændig om sig herovre i Vestjylland. Ja. Prøv lige at sætte et par ord på det. Jamen det har da bare været så sjovt, at der er nu 12 kunstnere, der hver især har lavet sin egen kiste. Og forholdt sig til det at skulle afslutte sit liv og rejse i noget, der stråler af liv og farver. Det kan jeg godt lide. Og de skal jo på rejse rundt i Danmark. Og hvis ikke der havde været corona lige nu, så havde de jo været rundt her på nede i KCL i Skive til udstilling. Og de har skulle til Fyn, og det kommer de selvfølgelig, men det bliver lige rykket lidt. Og de skal rundt, de skal til Norge, og de skal til Sverige, de her 12 kister. Ja. Og de skal også gerne slutte over i Diamanten i København. Ja. Og det var noget med, at de blev lavet til en kalender, ikke? De blev lavet til en rigtig fin kalender. Har vi egentlig set kalenderen? Jeg har da ikke engang set kalenderen. Har du ikke det? Jeg har en, du må få. Ja, det fik jo en masse reklame, da vi lavede kisterne her. Og du endte både i tv og radio og alle verdens steder med dem. Det er faktisk min kiste, der står her på det her billede. Og med kisterne som baggrund for vores venskab og vores værker, så siger vi tak til Kirsten Soppe for et fantastisk besøg i hendes galleri.